Hej YouTube. Øhm, det som jeg vil lave nu, det er en lille 3-4 parts serie om MySQL databaser, hvordan man bruger dem og hvordan det fungerer og ja, sådan lidt. Det jeg vil starte med, det er, vi skal selvfølgelig først få lavet et login. Men vi skal bruge et lille modul først fra mysql.com. Og vi skal også gerne bruge, de har sådan en lille community server, som du kan sætte op på din egen computer. Det vil jeg, det vil jeg foreslå til når I bare lige skal sidde og teste for jer selv, fordi det går meget hurtigere. Og så behøver I ikke at bekymre jer om I har internet eller ej. Men det er den her, det er community serveren, og det er noget I gerne skal have til at teste her, mens I laver det i hvert fald. Og det er det jeg vil bruge. Altså jeg har det allerede installeret, men jeg viser lige her. Så skal I bare vælge her, hvad for en af dem der I bruger. Går lige tilbage en tur, fordi vi skal ned og have en finde en connector her. Det er moduler, som bruges i forskellige sprog. Og vi skal selvfølgelig have den der hedder net her. Det er til Visual Basic. Siden at jeg vil vise det i Visual Basic, så bliver det selvfølgelig .net jo. Hvis du laver det i C++, så er det selvfølgelig den der, eller C, så er det den der, eller hvad I nu bruger. Men det er den her. Og der downloader jeg også bare den I gerne skal have til jeres computer. Der vil ikke være nogen forskel på hvordan koden den skal være, på hvad for en af dem her I vælger. Men hvis I udgiver et program hvor I bruger den her, så skal I endelig huske at give den her installation her med i jeres program, så ellers så kan de ikke bruge det. Så de bliver nødt til at have den her installation her, eller MSI-fil, installer-fil her. Og så et andet program I også skal have, og alle links de vil være nede i beskrivelsen af filmen her. Så skal jeg også bruge et der hedder navicat.com, eller bare Navicat. Der kan bruges til at redigere og hvad vi nu har i vores community server fra MySQL. Så tager I Navicat Premium, så tager I bare download now, og så er der nemlig en light version af dem, som er gratis. Den er her, som jeg synes er rigtig rigtig god, og det er den jeg selv bruger til det jeg nu laver. MySQL er en god ting at bruge, hvis folk, det kan bruges til at tjekke for en opdatering til dit program, og det kan bruges til, hvis du nu vil lave news, altså en lille news side på din hjemmeside, eller på dit program, så du ikke behøver at sidde og lave det i tekstfiler i stedet for, så synes jeg det er 1000 gange bedre at bruge MySQL. Og du kan blandt andet også, hvis du endelig vil gå så vidt og skulle til at lave et online spil i Visual Basic, det vil jeg ikke komme ind på overhovedet ikke at lave spil, men så kan man bruge det. Men vi starter ud her. Vi vil bare lave en Windows Forms application her, og som sagt så vil jeg jo lave en login til start på, og det bliver kun login i den her film her, eller den video her. Men jeg skal nok også passe lidt på med at ikke bruge for meget tid, så jeg kan holde sammen i 15 minutter, eller film op til 15 minutter, så dem som alle andre. Ja, jeg kalder den bare for YouTube MySQL. Og jeg bruger
hvad hedder det, professionelt, men altså det er lige meget hvad for en du bruger, om du er 2008 eller 2010 Express, eller om du bruger professionelt. Koden er det samme. Jeg har jo godt nok lavet et modul, et nemt modul til brugere, som gerne vil lave det her. Mens jeg lige sidder og snakker her, så vil jeg bare, så sætter jeg bare lige op mens. Men det modul der, det gør det lidt nemmere for folk. Men det er også et meget simpelt modul, så du kan ikke rigtig gøre så meget ved det. Altså jeg vil helt klart råde dig til at lave den selv i stedet for, fordi det er altså 1000 gange bedre, og så kan du selv vælge på hvilken måde du gerne vil lave det på, og ja, glemmer at vi snakker dansk i de her tutorials her, så vi skriver selvfølgelig også på dansk. Vi skal bare lige bruge 2 labels. Vi laver bare lige de 2 knapper vi skal bruge. Vi skal egentlig kunne bruge en i den her film her, men så er den lavet til næste film. 2 tekstbokse, og vi sætter det på plads heroppe. Og vi sætter selvfølgelig kodeordet. Den sætter vi password jar til en stjerne, eller hvad for en du nu gerne vil have, og så sætter jeg selve name på den til txt kodeord, og den har op til txt brugernavn. Så vi højreklikker heroppe på vores selve vores projektfil, og vi går ind på properties, og så går vi ind i references. Vi skal lige have loadet op her. Fordi så skal vi lige ind og finde vores den MySQL, den hedder MySQL data, når vi skal finde den herinde. Der går du bare ind i .NET Components, så det er den her. Du skal ikke bruge de 2 andre der, det er pisselig meget, det er bare den her .data her. Og vi sætter også lige nogle settings på, som vi bruger senere hen i. Det er ikke noget du behøver at tænke på sådan lige nu. Det er bare godt at have, og vi skal kun lige bruge brugernavn. Vi kan selvfølgelig også godt lave det hele nu, altså vi kan også godt lave en host og en port, men det vil jeg faktisk ikke gøre her. Der gør jeg noget andet noget i stedet for. Der laver jeg en ny, og så laver jeg en class, og den kalder vi setup.vb. Og det er bare, altså jeg kan godt lide at have sådan nogle her, en class her, som har sådan de ting som jeg skal bruge. Og der laver en public shared host as string. Der kalder vi den for localhost public shared. Og jeg pauser lige mens jeg gør alt det her. Okay, jeg har lige fundet ud af lige her, vi er oppe i et godt stykke tid, så det kan godt være at login bliver nødt til at blive en 2-dels. Jeg bliver nødt til at lave en ny database, og det viser jeg hvordan man gør også. Så man kan vel godt sige at den her video her, den bliver bare til hvordan man skal sætte, eller hvordan man kommer i gang. Og hvis du allerede ved det her, så vil jeg jo nok synes at de skal gå videre til næste. Jeg har den her, det er bare hvad jeg har kaldt den her forbindelse her. Det er sådan set lige meget hvad jeg kalder den. Og det er så databaser, som jeg er i gang med. Og så laver vi bare en helt ny database, og den kalder jeg for YouTube SQL. Og det er så den vi har her. Så skal vi lave det helt nyt. Bord er det jo nærmest kaldt. Og vi laver en ID. Vi skal altid have en ID til hver bruger. Og vi skal huske at sætte en nøgle der.
Så siger vi brugernavn. Det skal være en varchar, og det kan være sådan der. Sådan der. Og der skal ikke være nogen nøgle der. Det skal også bare være en varchar. Og den gider vi ikke have på den der. Og så bare for en god ordens skyld, så sætter vi også lige en e-mail på. Ja, jeg tror nok det er det. Og så siger vi bare bruger. Og som I kan se her, så har jeg ikke sat noget her ved databasen endnu, fordi jeg havde ikke lavet den på det tidspunkt, altså databasen. Så der skriver jeg, hvad den hedder, altså lige det her navn her. Og den hedder YouTube SQL. Og det er sådan set bare for, at det ikke skal blive til noget, der hedder en spaghetti kode. Og det vil bare sige, at det ikke bliver til en kode, som du ikke kan finde rundt i overhovedet på noget som helst tidspunkt. Så det ikke er en spaghetti kode. Fordi det gider vi sådan set ikke her. Jeg laver lige dem her om også. Log ind. Registrer. Nu kommer vi jo selvfølgelig til sådan en lidt længere kode, og vi skal altid huske at import den her MySQL her vi har lavet her, så det bliver til MySQL client. Og det er sådan set det, altså du behøver kun at importe den til hvad hedder det, vinduer hvor du skal bruge MySQL i. Vi starter ud med at lave en vi skal lige dem her først. Sådan her. Det er for at vi laver en ny MySQL connection, så vi ikke behøver at bruge en gammel en. Og her sætter vi en connection string. Det er en form for en kode, som MySQL database kan læse. Og der starter vi ud med at skrive server, og så lukker vi den her, og så åbner vi for en ny en. Så skriver vi setup.host. Så vi skal altid huske at lave den her bag den her semikolon her efter hver, bortset fra til den sidste selvfølgelig, men altså så skriver vi server port og user ID password. Der er faktisk lige noget jeg har glemt her, men altså det sætter jeg på bagefter. Fordi vi skal altid huske at lave det i en try. Fordi det er bare sådan at vi ikke risikerer at programmet det lukker ned eller sådan, fordi at den synes at nu skal den til at være retarderet. Det der behøver vi faktisk ikke. Så vi laver en try her, og hvis jeg lige tager det her, skal vi se hvor jeg får det med. Ja. Ej, vi laver lige den her om. Fordi så siger vi message, fordi så får de en besked om hvorfor de fik en fejl, eller hvad fejlen den er. Jeg ved godt jeg bruger noget meget plads på memoen, så det sletter jeg igen. Nu skal vi gerne åbne vores forbindelse her, og vi skal gerne, nu skal vi også til at lave
nogle dims og sådan lidt. Og jeg pauser nu, og starter på en ny film.